uoverensstemmelse. Vi vil ikke det samme. Nu kan det kraftedeme også være nok. Nu har jeg gjort mine dage, men du tager ikke dine dage altid med. Det er mig, der tager dem. Jeg gider kraftedeme ikke mere. Du er altid så sur. Slap dog lidt af, mand. General Patton. Problemfeltet udvides. Der er mad i vejen. Hold din kæft, må jeg tage mine, men du tager ikke dine. Jeg gider ikke mere. Hold dog op. Du skal altid kontrollere, skal du, og blande dig i, hvad vi andre gør. Men Pernille har altså sagt, at det er mig, der tager tirsdag og torsdag, og du skal tage mandag og onsdag. Bland dig nu ud, mand. Mig kontrollere? Nej, det gider jeg kraftedeme ikke. Det her mere, mand. Nå, så det gider du ikke. Jeg kan ellers tydeligt huske bordundervisning i mandags. Pernille bad dig om at gå ud og tørre toilet og bade af. Og hvad gør du? Du går bare lyd og tørre det rundt i kanterne. Du har så travlt med os andre. Hvad med dig selv, mand? Samtale opgives. Kommunikationen opgives. Fjendebilleder. Modparten er forkastelig. Ved du hvad? Ida, hun er også altid så sur, så hun glemmer at tage sin dag i køkkenet, når vi har bordundervisning. Det lyder vist som om, der er noget i gang. Jeg tror vist hellere, du må hjælpe til med at få det stoppet. Hvordan? Jo, siger du. Til det formål har vi sådan en her. Det kaldes en konfliktværktøjskasse. Og i sådan en konfliktværktøjskasse, der er der nogle ting i, som man går ud og bruge til konflikthåndtering. Hvad skal du bruge det til? Den skal du bruge som redskab til at løse den konflikt, som Svend og Ida har i gang i øjeblikket. Prøv at åbne en gang. En sko? Næh, det er nu ikke så skørt igen. Den skal nemlig bruges i en konfliktsituation, således at man bliver på egen banehalvdel, i stedet for at gå ind og tale for andre i konflikten. Det er der nemlig ingen, der har nogen glæde af. Men hov, hvad er nu det? Et hjerte. Det er jo ellers kun noget piger gør brug af. Men her kan du nu både bruges af piger og drenge. Man skal nemlig kunne mærke den anden. Altså ikke, at du skal til at røre ved andre, der ikke kunne bevares der. Men altså, mærke. Og hvad er nu det? Briller med ører. Derfor du skal blive endnu bedre til at snakke med og være sammen med andre, uden at I kommer op og skændes. Og det er nu engang det bedste. Stella, kender du forskel på giraf og ulvesprog? Næh. Giraffen taler fra hjertet. Den elsker, hvis den kan hjælpe andre, ligesom den kun vil modtage noget, hvis det sker helhjertet. Giraffen taler fra sin egen banehalvdel. Dens værste fjende er ulven. Ulven er sig selv nærmest. Den taler fra hjernen. Stiller krav. Udsteder ordre. Er optaget af, hvad der er rigtigt og forkert. Den er bedøvende ligeglad med andre, bare den selv får noget ud af det. Ulvens værste fjende er giraffen. Nu kan det kraftedeme også være nok. Jeg gør mine ting, men du gør ikke dine. Jeg gider ikke mere. Nu kan det kraftedeme være nok. Hov. Er du ikke lige lomme mig, Ulf? Prøv at være den her. Jeg bliver lidt
keder det, når det ruder sådan. Jeg har lige ryddet op, så jeg vil blive glad for, hvis du gjorde en del af din aftale. Det skal jeg selvfølgelig nok. Her ser vi så de 7 trin i konflikttrappen. Jeg stopper den her. Vi kan godt bruge det første. Så nu tager du sådan lige og sidder lidt under, og så når jeg starter på kameraet, så siger du, hvad skal jeg bruge den til? Du er derinde, og jeg skal lige have lidt mere lys på. Du er derinde.